Årets borger er blandt andet indstillet til årets frivillighedspris af Munkebo Biavlerforening, men Folkeoplysningsudvalget ændrede indstillingen til årets borger, så Biavlerforeningen har altså også en andel i, at du endte med at blive årets borger. Munkebo Kulturhus er et summende aktivitetssted, hvor der foregår så mange aktiviteter. Har sløjt, bryggeri, osteri, strikkeklub, kortspil, EDB, malerbrug, pensionistklubber, foredrag, møder, revy, musikarrangementer og meget, meget mere. Alt sammen noget, der er sat i gang under vildt stor bevågenhed. Han er god til at indfange, hvad der rører sig her og nu, og med jernhat på, altid åben for folks ønsker. Og med vildt demokratiske sindelag er nye idéer tiltaget altid yderst velkommen. Alt kan lade sig gøre. En sand ildsjæl, der formår at give plads til resten. Det er ikke kun antallet af aktiviteter, der er fascinerende, men den åbenhed, hvorunder det hele foregår. Man er altid velkommen til at give ind ved siden af og lade sig inspirere af andre. Det er de åbne dørs princip, man ønsker i Munkebo Kulturhus. Helt konkret er en gruppe, der blev med ved at annoncere lukkede møder, som mødte vildt op og satte sig på bagerste række. Der er ikke noget i huset, som skal være så lukket, at det ikke kan være åbent. Undervisningen kan foregå på mange måder. Sidst jeg gik ind ved siden af til maleholdet, fortalte en af brugerne, at holdet havde adopteret en folkeskoleklasse, som de skulle lære at male. Både hende og eleven glædede sig hver gang til undervisningen, og havde nu fået opbygget en relation. Ville Andersgaard har været formand for Munkebo Kulturhus siden 2010, og har været med til at bygge det op til det, det er i dag. I praksis er det dejligt, der står for den daglige ledelse. Huset er ikke bestyrelsens eller kommunens, nej, det er brugernes. Husets ånd og atmosfære er præget af tillid og åbenhed, og det bliver man nødt af som bruger. Huset syder og bobler af god energi og aktivitet på mange planer. Hvis man tror, det kommer af sig selv, så tager man fejl. Der er mere end noget management eller ledelsesgruppe vil kunne klare. Netop denne særlige og gensidige blanding, som er skabt i Munkebo Kulturhus, er det, der giver huset sin egen synergi. Samt en mand, der tager lede og tager ansvar uden at sætte sig i centrum. Bevidstheden om, at brugerne er det centrale, og det er her, man tager sit udgangspunkt i alle aktiviteter og arrangementer, er med til at underbygge den åbne og demokratiske atmosfære, der er i Munkebo Kulturhus. Munkebo Kulturhus kører godt til glæde for mange borgere i Kerteminde Kommune. Her sker noget, og man føler sig afslappet og godt tilpas, når man er der. Derudover formår Munkebo Kulturhus at række ud i lokalsamfundet, at være til stede og i gang til at takke være dit store arrangement, og du er alle steder leverende om nu. Og er blandt andet også med til at arrangere Stafet for Livet, Fjordens Dag ved Bogs Bro, men også at, præsentere Munkebo Kulturhus, hvor man bør, som der Kulturhus for nylig var at finde på seniormesten i Munkebo Idrætscenter. Vilje er træner, og ofte at finde i sløjtlokalet, hvor han gerne hjælper brugerne. Han har selv designet en munk, årets munk, som han hvert år til nytårsbordet tildeler en bruger, som har ydet en særlig indsats for Munkebo Kulturhus. Med disse ord synes jeg i sandhed, at det er den rette, der har fået årets borger i år. Stort tillykke med det, Ville.